Først hjemmedyrket habanero. Chocolate habanero. Den har ligget lidt længe, så jeg ved ikke, hvor godt den har det, men vi prøver. Det dufter godt. Det dufter. Den dufter stærkt. Jeg tror sådan noget. Chokolade. Jeg kan ikke se noget for lyset. Sådan er. Det smager nok også chokolade. En fra eget vindue. Smager den dårligt? Nej. Den er fandme stærk. Men måske skulle jeg kigge på de der frø inden, om de havde det dårligt. Er den mere stærk end nogle af de andre, du har smagt? Nej, det er nok... Det er nok cirka det samme styrke som sidste års habanero. Der fik jeg ikke higge. Det var første gang, jeg får higge af en chili. Den er fandme også stærk. Jeg synes ikke, den smager af chokolade. Det synes jeg er lidt falsk reklame. Den kunne godt have været lidt mere frisk. Der var lidt blod i det, men jeg har stadig det der citrusagtige habanero i sig. It burns. Har du er der tid i? Ja. Hvor lang tid? 2 minutter og 45 sekunder. Siden du startede? Mhm. Så jeg har gået cirka 2 minutter. Nå, nu er hængen over. Gå over igen. Jeg glæder mig til det flere. Flere habaneros. Forhåbentlig kommer der flere i løbet af efteråret. Jeg skal bare lige en lille stilling af. Jeg har set den gode chili Claus også gøre, så må jeg også gøre. Den var ikke særlig stor, men den smager virkelig stadig noget. Det er jo ikke størrelsen, men gørelsen. Så i øjnene. Det begynder langsomt at blive bedre igen nu. Det er godt. Men det brænder. Jeg har desværre ikke så mange kloge ting at sige. Sjove ting at sige. Jeg synes, alle skal prøve det. Jeg har også hørt i corona, at flere og flere har lyst til at prøve det. Jeg kan kun varmt anbefale det. Det giver i hvert fald varmen. Så meget kan jeg sige. Var det din sidste ord? Jamen, de skal lige se, at jeg klarer det 5 minutter. Okay. Ellers så tror de bare, at jeg er en pussy. Det er jeg ikke.
Det går ikke i mine ører. Det er bare i munden og lidt af halsen. Mest bare i munden og tungen. Vi er ikke noget midt i huset, da vi er jo lidt paleo-agtige, så det skal nok blive sjovt. Jeg kan ikke spise noget yoghurt eller den. Kan ikke hjælpe. Noget skyer. Eller morgensovs. Hvor lang tid er det gået nu? 5 minutter og 40 sekunder. Nå, så tror jeg... Så, og nu er der gået 5 minutter og 45 sekunder. Ja. Så må du gerne drikke. Ja. Men indtil 6 minutter. Det er overskud. Jeg har det også bedre nu, men der er stadig meget ildebrand i munden. Så, 6 minutter. Ja, tak for det, det var nummer 2.